2-0. Nå, Kim, tillykke med sejren. 2-0 lige i gang med sæsonen. Hvordan ser du på det? Vi er super glade for at vinde. Forårspremiere er altid lidt... man ved ikke helt, hvor man står og hvad vi modstander os. Jeg synes, vi er i mere eller mindre kontrol det meste af kampen. Jeg synes, der er 10 minutter i løbet af den halvleg, hvor vi... Ikke hvor vi sejler, men hvor Thisted i bund og grund godt kan score til 1-0. Så da vi først kom på 1-0, så var vi komfortabelt, synes jeg. Ja, der er lige det efter pausen, hvor der er et par nærgående forsøg, hvor det godt kunne have stået den anden vej. Så er det en anden situation. Ja. Hvordan ser du reaktionerne til spillerne? Nej, jeg synes, vi reagerer super. De er jo tæt på sådan 1-2 gange. Tammer scorer et fantastisk mål til 1-0. Lidt ud af ingenting. Efter det, så åbner Thisted sig lidt mere op, og vi får mere plads og får egentlig lukket kampen hurtigt til 2-0 med Emmy. Kasper fortæller os i pausen også, der mangler lige den sidste kvalitet, snakket om i, ja. Hvor I synes, I sidder godt også på det i første halvleg. Ja. Det må man sige, det går tage mig ind at gøre. Ja, klart. Men hvordan fik I snakket om det i pausen, og hvad der skulle til? Jamen, vi får rettet til. Der er nogle små justeringer rundt på banen. Vi vidste godt Thisted, vi gør rummene små, og vi lukrerer på omstillinger. Det synes jeg, vi lukker rigtig godt ned i første halvleg. Anden halvleg får de lidt for mange dumme omstillinger i starten. Jeg synes, vi finder rummene godt i anden halvleg. Vi får udnyttet det. Vi får også kørt dem trætte. De bruger rigtig mange kræfter på at forsvare. Og det gør også, at vi kan sætte bedre og bedre spillere ind, end de kan. Og når de begynder at blive trætte, jamen, så har vi friske kræfter, der kan gå ind og hjælpe os både med at køre sejren hjem, men også lave målet til 2-0. Ja, og I har gode offensive kræfter på bænken, kan man sige, der kan komme ind og gøre en forskel. Emanuel kom ind og scorede mål efter 2 minutter. Ja. Hvordan er det for en situation som træner? Du kan jo også sige, at du har mange offensive kræfter, ja, ja. Og måske én forsvarsspiller på bænken i dag. Ja. Det er kalkuleret. Ja, vi vidste, det er sjældent, at vi nødvendigvis skifter så meget ud i bagkæden, jo, medmindre der kommer en skade, så det var sådan lidt bevidst. Faktisk lige inden Tammer scorede, havde vi besluttet os for at tage Tammer ud og sætte Emmy ind. Og det var godt, vi ikke nåede det, kan man sige. Men vi mente også, at lige snart vi havde fået scoret, så var der blevet noget plads til, at vi kunne bolde sig på. Og det lykkedes jo meget fint.